Vi vil i denne film vise, hvordan man kan isolere DNA fra planteceller. Til dette eksempel vil vi bruge en kiwifrugt. Vi starter med at lave den blanding, som kiwifrugten skal ned i. Den består af opvaskemiddel og salt. Opvaskemiddel og salt tilsættes for sammen at nedbryde plantecellernes cellevægge og membraner. I salt er der positivt ladede natriumioner, der medvirker, at de negativt ladede DNA-molekyler samler sig. Der tilsættes destilleret vand, som udgør væsken i blandingen, fordi DNA kan opløses i vand. Kiwien hakkes meget fint, for at de forskellige kemikalier i blandingen kan komme i kontakt med så mange celler som muligt. Blandingen med kiwifrugten puttes ned i et 60 grader varmt vandbad, fordi varme fremmer processens hastighed. Kiwien blendes for at blive yderligere nedbrudt. Derefter filtreres blandingen, så alle de overflødige cellerester sorteres fra, og vi kun har det opløste DNA og det protein, der stadig er bundet til DNA'et, tilbage. Normalt ville man her tilsætte protease for at nedbryde proteinerne, så de ikke længere bindes til DNA'et, men det behøver vi ikke i dette tilfælde, fordi kiwifrugten naturligt indeholder protease. Vi hælder etanol langsomt ned i det opløste kiwi-DNA. DNA er nemlig ikke opløseligt i koldt etanol, og det adskiller sig nu fra resten af blandingen og samler sig som en sky. DNA'et er nu en geléagtig sky, der ligger oven på resten af blandingen. DNA'et fiskes op af reagensglasset, og det er nu både til at røre og se på. Isolering af DNA bruges blandt andet til opklaring af forbrydelser, til DNA-tests og til analyser i forbindelse med evolution. Det er DNA'et, der inden for de forskellige racer udgør individets forskellighed. Det er netop den forskellighed, der ligger til grund for, at arterne har og vil udvikle sig gennem tiden. Den naturlige variation sammen med den naturlige selektion gør nemlig ifølge evolutionsteorien, at den bedst tilpassede overlever. Her ses en plantecelle. Planteceller har en cellekerne. Inden i kernerne ligger kromosomerne, som er DNA-strenge, der er viklet sammen. Her ses en dyrecelle. Dyreceller og planteceller ligner hinanden, men er ikke helt ens. Blandt andet har planteceller grønkorn, hvor i fotosyntesen foregår. I dyreceller finder du imidlertid DNA samme sted som i planteceller, nemlig i kromosomerne i cellekernen. Bakterieceller er markant anderledes end dyre- og planteceller. De er op til 100 gange mindre og meget mere simpelt opbygget. De har blandt andet hverken en cellekerne eller mitokondrier. Derfor ligger DNA frit i det cytoplasma, som er omsluttet af en cellemembran. DNA'et kan naturligt blive skadet og medføre mutationer ved f.eks. UV eller radioaktiv stråling og nanopartikler i tøj og kosmetik. Store skader kan medføre sygdomme som kræft og hjerte-karsygdomme. Hvis man snakker om mindre skader, kunne man tage eksempler som øjenfarven blå og krøllet hår, der begge er kommet på grund af mutationer i arvemassen.